God morgen derude, og velkommen til den 16. maj videoen. I dag vil jeg tage jer med igennem, hvordan den 16. maj ser ud for mit vedkommende. Og vi skal selvfølgelig på bukkejagt. Og vi står her nu, klokken er 3:30. Øjnene de er godt små lige nu. Og så er vi egentlig hoppet i tøjet så småt, og vi er på vej ud på jagten. Ja. Det pumper allerede hjertet, og adrenalinen er faktisk så småt allerede begyndt at komme ind, bare for at gå på plads. Men det bliver så fedt at endelig komme i gang med 2022-sæsonen. Så lad os få pakket tingene her, og lad os så få smuttet ud på jagten. Thank you.
Thank you.
Ah, for helvede. Det gik for hurtigt. Tillykke. Tak. Det første skud, det var lavt. Andet skud, det var lige op over. Tredje skud, det sad lige i nakken. Ja. Det er ekstrem følelses, når man lige har skudt en buk, og især når det overhovedet ikke er gået som planlagt. Meningen var, at vi skulle tage det roligt. Det var en buk, der var fin afskydning. Og så alligevel, så fanger man bare bukkefeberen. Men bukken er på vej væk. Jeg skynder mig at sætte skydestukken op. Og der jeg gør det, vender den så om og kigger. Og jeg spørger Mathilde, har hun den? Det har hun. Og så vidste jeg, det er nu. Og jeg laver bare en kæmpe fejl i første skud. Og i anden skud. Første skud, den går af. Før jeg vil have haft den til at gå af. Og jeg sidder 100% lav på dyret. Hvis den har ramt den. Det synes jeg, det lød som om. Men det har ikke været ret godt i hvert fald. Anden skud er over nakken. Jeg kan at sige, at man er bare, ja, lige nu er man jo egentlig lidt sur for sig selv, og man er mange ting, og tredje skud gør så det ved den, som det skal gøre, og det er fedt, men man har bare så svært ved at se bort fra de fejl, man laver. Og ja, det er svært lige at sætte helt ord på, fordi det er ikke lige meget. Sådan noget her skal man undgå sker. Og sådan noget her er noget, man tager til efterretning og lærer af. Og det vil jeg dele nemme komme til. Det kan jeg bare fortælle jer. Nøj! Hvor blev det en anden oplevelse, end jeg lige har håbet på. Men lad os nu gå ned til den. Og slut resultatet. Hvis man virkelig skal se på alt det positive og stoppe alt mine negative tanker lige nu, så er slutresultatet det samme. Så ja, det er jægerlivet. Jeg håber ikke, at ja, det går alt for meget amok derinde. Jeg vil gerne være ærlig, når jeg viser jer mine videoer. Og det her, det er ærligheden. Jeg håber, I tager imod den, og jeg håber, at I kan anerkende, at fejl, de sker. Men lad os gå ned til den. Som sagt, første skud lavt tilbage, og her på halsen, der sidder det tredje skud. Første skud nummer to er helt forbi, som jeg også har tænkt. Men en lille afskydningsfætter. Det er helt sikkert fint. Sidste år havde vi faktisk en igen, som også havde et horn. Og jeg ved ikke lige, hvad det er for noget. Det er noget skidt. Men
vi prøver i hvert fald, hvad vi lige kan på at få det væk. Så fandt vi bukken. Og den er gået fuldstændig ned i skud nummer 3. Som I kan se, sidder den lige her på skulderbladet. Hvor jeg egentlig også vil have haft skud nummer 2 til at sidde. Den sender jeg helt hen over den. Ja, for simpelthen bare rykket den af. Der er ingen undskyldning. Det er bare forhastet. På bukkefeberet. Og skud nummer 1 er et lavt skud. Det kan man se her. Sidder lige her lidt lavt. Og igen, jeg kunne bare mærke det med det samme. Og det var også derfor, at jeg måske fulgte op, altså meget hurtigt. Fordi jeg kunne mærke det med det samme. At den dykker lige for mig, og så går skuddet af. Men vi fik det udgangspunkt, vi kom efter at få. Og det er det, vi holder ved. Vi har fået fat i en super speciel buk, hvor den har tabt den ene side af opsatsen. Det er min første af den her slags. Vi havde en sidste år, som jeg faktisk lå gå, hvor jeg egentlig efterfølgende har snakket lidt med nogen. Det kunne godt være, at vi skulle bare prøve at se, hvis der kommer en del af dem her, og få skudt dem væk. Og nu kommer de igen i år. Første gang, jeg ser den her i år. Men vi stod heroppe på bakken. Heroppe. Jeg skød lige så fint ned i det hul, som vi befinder os i nu. Så der var en total fin situation for os at lave lidt fangskud. Så. Men jeg vil i hvert fald bare sige tusind tak, fordi I vil se med. Tusind tak, fordi at I vil lytte. Og jeg vil gerne sige tak, fordi I kan forstå det. For jeg ved, der sidder så mange derude også, som også har prøvet det. Og jeg ved, der sidder mange af jer derude, som også kommer til at prøve det. Og det er bare ikke særlig fedt. Og der er ikke nogen af os, der gør det for sjov. Men når de her ting sker, så håber jeg, at vi kan støtte hinanden. I stedet for at være træls over for hinanden. Skal vi ikke slutte af på den? Vi får dyr brækket nu. Og få det slæbt op til bilen. Kan I nu have en super aften derude? Knæk og bræk.